travlhed hjemme ved Jim Lyngvild. Tak for det. Super. Og velkommen. Tak. For han har fået mange gæster. En af de grunde til, at vi faktisk laver det her julemarked, det er jo også for at sige, at to gange om året, så kan folk komme hjem til os. Sammen med manden Morten har han selv bygget Ravnsborg nord for Forborg. Rigtig mange de spørger, men står vi i dit hjem nu? Er det ikke bare en udstilling? Nej, det er mit hjem. Du står i min spisestue. Er du kommet helt dernede fra? Ja, jeg er kommet herfra. Her holder de om sommeren et vikingemarked, mens det altså her til jul har fået tilføjet noget julestemning. Herinde i stuen, der har vi blandt andet smykker, masser af smykker. Så har vi tarotkort, magi, altså man kan blive spået, og brodering af julehjerter, og så udsigt, altså den er jo så forsvundet lidt nu på grund af teltene, men her kan folk sådan fornemme, fordi det er jo normalt her, min sofa står, så kan man fornemme den fuldstændig fantastiske udsigt, vi har ud over Silkeå-området hernede. Men den til lejligheden frembragte julestemning overskygger ikke gårdens oprindelige tema, vikinger. Det her julemarked skiller sig jo lidt ud fra et traditionelt julemarked ved, at det selvfølgelig både har flitterstads og engle og julepynt, men det har altså også en vikingerafdeling, fordi at, som de fleste ved, så er julen jo oprindelig en hedensk fest, hvor det var vikingerne, der fejrede, at lyset vendte tilbage. Det gjorde de den 21. december. Men jeg synes også, det er på sin plads, at vi både har engle og vikinger på samme marked. Oh. Yeah, nej! De kan jo få julemarkeder alle mulige steder på traditionel vis med grængirlander, jeg skal komme efter dig. Det får de også her, men de får også bare lige et ekstra lille ben. Sidste år måtte Jim Lyngvild aflyse sit julemarked på grund af corona. Hvor mange skal I have? Så årets udgave er særlig vigtig for ham. Det er vidunderligt at se så mange mennesker komme tilbage igen i år, og jeg tror folk de har sultet efter at komme ud og opleve noget og være sammen med andre mennesker. Og selvom der i morgen træder nye coronarestriktioner i kraft, så er Jim Lyngvild ikke nervøs for, om julemarkedet kan færdiggøres næste weekend. Jeg tror bestemt, det kan lade sig gøre i næste weekend, eller det ved jeg, det kan, for vi tager de forholdsregler, der nu engang er. Der bliver noget maskepåbud indenfor, der skal sprittes mere, der er coronapas, som vi skal tjekke. Alle de her ting her, dem tager vi selvfølgelig bare med ind i vores overvejelser, og så kommer det til at spille alligevel.